Scheiße. Let's get back in action. Det var ikke kun den, der var der. Der gik flere lige ved siden af hinanden der. Sådan rimelig aggressiv, der tager den. Lige da den kommer to der, der den gik sammen med flere fisk, så det er også været trukket enten til den ene eller den anden side der. Float intermediate line, man bruger her, men det var lige så godt at have haft en flødeline. Men de går langt inde, de går helt inde. Ja, her i knækket vand måske lidt mindre. Så selvfølgelig kan det betale sig at kaste ud af her, men fik fat. Jeg har så godt fat i fluse, den kommer igen i hvert fald. Så. Jeg tror nogle gange, der holder de bare lige fat i hale. Et ordentligt sår og hale, de vil fedt finde der. Så det ser ud til, at den virker fin på Barsø og den fine Pink Lady her. I hvert fald til de der målsfisk og nedfaldsfisk, der virker den fin. Der er en lidt større model.
størrelse, der var der fin præg over ryggen i hvert fald, den der nedfaldsfisk. Men det var ikke en fisk, jeg skulle sætte tænderne i hvert fald, det er helt sikkert. Nå. Og lige vil spare lidt over batteriet, indtil vi finder den fucking steam igen. Man kan også være gået den anden vej.